Men ellers har jeg fornøjelsen at stille op her med... Der er sørme mange. Starter med på venstre flok. Det store fællesorkester her, som vi starter ud med at underholde jer i cirka en halv time. Og det er under ledelse af Kirsten Arv, der meget snart tæller for til en regnvinder. Tramper for.